Prøv at forestille dig et hus, der nærmest kan tænke selv, og hvor din radiator ligefrem taler sammen med vinduerne og hjælper dig med at spare på energien. Sådan ser fremtidens hus ud, i hvert fald hvis man spørger de studerende på DTU. Man trykker her. Det kræver kun et lille strejf på iPad'en Så kan man åbne og lukke vinduet her. for at lufte ud i det intelligente hus i Lyngby. Det, der gør det energieffektivt, det er, at de forskellige systemer formår at arbejde sammen og dermed spare en masse energi. For eksempel så buller gulvvarmen ikke afsted, når vinduet for eksempel er åbent. Jamen det er her, vi går ind i huset. Det er DTU-eleverne selv, der har designet boligen. Her har vi en bevægelsessensor, som bliver aktiveret, når man går forbi den. En intelligent bolig, der tænker sig om og reagerer miljørigtigt på beboerens adfærd. Opvarmning, strøm og ventilation. Og så har eleverne designet en helt ny app. Rød, det er lys. Blå, det er opvarmning. En app, der som noget nyt kan vise, hvor meget energi, der bruges på hvert intelligent system i huset, og hvornår. Det er rigtig interessant, fordi man lige pludselig kan se, hvad det er, man har brugt sin strøm på, hvornår man har brugt den. Og på den måde bliver man mere bevidst om det forbrug, man har. Og det kan give et incitament til, at man rent faktisk begynder at spare på energien. Det her, det er hjernen bag alting. Intelligente huse er langt fra et nyt fænomen i Danmark. I dag får næsten en tredjedel af alle nybyggede boliger installeret en eller anden form for intelligent system. Det svarer til ca. 1000 huse om året. Herinde i stuen kan jeg så skrue op for varmen. En af de familier, der lever i et færdigbygget intelligent hus, Og så går der et stykke tid, så kan du mærke varmen i gulvet hernede. er familien Lyngvi her i Hornbæk. Det smarte er, at vi kan sidde i udlandet eller på rejser og styre varmen her, skrue op og ned, så vi er sikre på, at huset har den rigtige temperatur, når vi kommer hjem fra vores ferie. Huset er fra 2003, Tænder lyset i køkkenet her på den her knap, og selvom komfort er vigtig for familien, og jeg kan slukke det igen. så er der også andre fordele ved det intelligente system. Det koster selvfølgelig let at installere, men vi kan allerede nu her mærke bare på vores varmeregning, at kronerne kommer ind, og vi sparer rigtig mange penge. Så på længere sigt, der vil det her anlæg have tjent så hurtigt ind. Vi skal i øvrigt også have sat gulvvarmesystemet til at sørge for, at installationen til det gulvvarmesystem kommer til at virke. Tilbage i Lyngby tester DTU-eleverne huset, inden det skal pakkes sammen og repræsentere Danmark til VM i bæredygtige intelligente huse, drevet af solenergi i juli. Vi vinder. Selvfølgelig gør vi det. Ja. Og konkurrencen er faktisk startet i Frankrig i dag. Her skal de studerende fra 19 lande konkurrere om, hvem der kan designe, bygge og udvikle det mest energivenlige hus.